Andersen Partners som arbejdsplads, det er et sted, hvor der er højt til loftet, og hvor man får lov til at løse sine sager i det omfang, man godt kan lide. Det betyder, at der er stor frihed. Og så er det dejligt at have en chef, der støtter op om de tiltag, man ønsker at bidrage med. Min faglighed som specialist er opbygget gennem de sidste 17 år, hvor jeg har fået lov til at dygtiggøre mig inden for området og bygge alt det på, jeg overhovedet har kunne. Og der har altid været fuld opbakning til alle de idéer, jeg er kommet med. Fleksibiliteten i mit arbejde bærer præg af, at jeg stort set kan tilrettelægge min dag, som jeg ønsker. Der er meget frihed under ansvar. Det er tydeligt, at når man tager ansvar for sine opgaver og sine sager, så har man stor fleksibilitet. Og jeg får lov til at tage alle de opgaver i en enkelt sag, som jeg overhovedet har lyst til. Og når jeg så ikke selv kan løse flere, så beder jeg om sparring med mine kolleger. De bløde værdier i Andersen Partners, for mig handler det meget om mine kolleger og den tone, vi har i afdelingen. Vi er seriøse, men der er også plads til masser af fis og ballade. Og det er rart altid at have nogen, man kan stole på og få sparring af.